Her vil jeg følge en introduktion til, hvordan I skal lave indskrive jeres forskellige seværdigheder i Vordingborg Kommune på lovemyguide.com. I starter med at gå op i adresselinjen og skrive lovemyguide.com. Og så bliver enter, hvis min computer ikke var så langsom. Heroppe der starter I med at gå over ved det engelske flag herovre og gå ned og finder dansk. Det vil blive meget nemmere. Når I har fundet dansk, så går I op ind under login og taster først en e-mailadresse ind, og den e-mailadresse I skal bruge, den hedder firstqvg2013@hotmail.com. Password, det hedder lovemyguide, og det skal staves med stort L, lille O, lille V, lille E, lille M, lille Y, lille G, lille U, og så et et-tal, og lille D, lille E. Altså stort L, lille O, lille V, lille E, lille M, lille Y, lille G, lille U, et et-tal og D, E. Så trykker I login. Når I så kommer ind på hjemmesiden, når I logger ind, jamen så vil I se, at der er allerede en guided tur, der hedder første Q's tur igennem Vordingborg Kommune. Det er den tur, hvor I skal skrive jeres seværdigheder, jeres undersøgelser for de forskellige fag ind. I starter med at gå over til blyanten herovre, hvor der står Edit Tour. Den trykker I på. I kommer nu ind på turen og har nu mulighed for at sætte en pind et sted på kortet. Når I kommer ind på turen, ind på kortet herinde, jamen så kan I selvfølgelig zoome ud ved at trykke på minus. I kan zoome ind ved at trykke på plus. Hvis I ønsker at flytte hen til et andet sted, vi kunne fx sige Møns Klint, så trækker I kortet over mod Møns Klint. Møns Klint. Herovre. Så når I skal sætte jeres seværdighed ind, jeres punkt ind, så trykker I over på den her lille nål herovre. Trykker her og fører hen til det punkt, hvor I ønsker, at jeres nål skal være. Vi sætter nu et punkt ind, der hedder 3, og det er det punkt, I skal beskrive. Op i titelfeltet, der skriver I titlen på jeres seværdighed, i det her tilfælde Møns Klint. Ned i beskrivelse skriver I, hvad I nu er kommet frem til. For eksempel kunne I skrive Møns Klint er en klint på Møn. I kan også vælge at indsætte et billede. Det går I ned i upload billede og trykker på upload. I går nu ind i jeres billedboks og vælger det billede, I ønsker at have med ind over. Det er tilfældet Møns Klint. Og når I har fundet det billede, I gerne vil have, så trykker I igen. I kan også vælge, at I kan uploade en film, hvis I har optaget en film fra jeres seværdighed, det sted, I skal beskrive. I kan også vælge at uploade lyd. Når I har skrevet titlen, beskrevet stedet, I har uploadet eventuelt billeder, videoer eller lyd, jamen så kører I ned på siden og trykker udgive. Når I har trykket udgive, så kommer der et felt frem, en boks frem, hvor I så trykker OK på, at turen er blevet gemt. I kan nu se, hvordan jeres nål er kommet over på Møn, og I kan gå ind under felt og se, jamen her har vi faktisk Møns Klint. I har en beskrivelse, og hvis I scroller længere ned på siden, så kan I også se billedet og se hele beskrivelsen her. Og plingo, så har I fået fat i lavet jeres eget punkt på jeres Love My Guide.